Så drenge, som I altså kan se her, så er vejen til finalen kommet ud over, der står 21 spillere fra de største europæiske klubturneringer, er blevet valgt som dynamiske vejen til finalen kort. Disse kort får en opgradering ved lanceringer, for yderligere opgradering jo længere deres hold når i turneringen, skynder de jer kun i pakker en begrænset periode. Så hvis I er en form for one to watch, hvis de klarer sig godt i Champions League, så rører de, så bliver deres kort endnu bedre. Jeg ved ikke, om der er præcis oversigt nogle steder over, hvor man kan se, hvem der sådan er af alle, hvad skal man sige, spillere på det her vejen til finalehold, om det går ind et sted her. Det tror jeg ikke, det gør, hvad hvis det er på Twitter. No, whatever. Det kan også være lidt lige meget lige nu. I hvert fald, som I kan se op i hjørnet, så har vi selvfølgelig 14.000 points at åbne med. Og hvad jeg egentlig bare tænker, vi åbner for, det er selvfølgelig 25K-pakkerne og 50K-pakkerne åbner vi. Så det er 17 pakker i dag. Og så til Black Friday, der kommer jeg selvfølgelig til at gå endnu mere bak med flere points, fordi jeg selvfølgelig godt vil have bedre hold. Det er der ikke nogen tvivl om. Så jeg tænkte, der var god mulighed for det her. Sandsynligheden for, at vi får en 3,4, den her er faktisk næsten ligesom det samme som en walkout, som er 5%, kan jeg se. Eller 86 plus, det er en walkout, så 88, ja, det ved jeg ikke, det er 5% selvfølgelig. Og 25K-pakken, det er sådan cirka det samme, der giver 3% for en walkout, 3,8, og så under 1% for en af de her vejen til finalekort. Så jeg tænker bare, at vi lige så stille kommer i gang, vi åbner de her 17 pakker, og så ser vi egentlig, hvordan det kommer til at gå ned, og så bare det den kort, der jeg lige skal se til. Så smid selvfølgelig et like, hvis I ser flere pakker, hvis I vil se highlightsene for min Black Friday pakkeåbning, som der nok også kommer, hvor det er, at jeg kommer til at gå amok med flere packs. Det ser helt vanvittigt ud. Vi starter ud med en inform. Okay, lækkert nok. Hvad får vi i en inform her? Sikkert en discard en, men altså, jeg får da mindst minimum 10k, det er faktisk altså over 70 i alle sådan stats, det skulle det egentlig decent nok for mig. Fin pakke at starte ud med, vi starter da mindst ud med en inform, så det er det egentlig bare sådan lidt hyggevideo-agtigt, hvis man kan sige det sådan, grundet af, jeg tænkte bare, at jeg skulle have pakkeåbningen ud i dag, hvor jeg endelig havde mulighed for det. Og jeg kviksælder altså dem her, jeg ved godt, nogle af jer vil sige, det er fucking dumt, det er også fair nok, men jeg skal bare have så mange coins som overhovedet muligt. Det kunne jeg også gøre ved at liste dem alle sammen, men det har jeg åbenbart ikke tålmodighed nok til. Så jeg åbner bare pakken her, klipper nok highlightsene ud, og så lægger jeg det op på YouTube her, det må så være lørdag eller søndag, jeg lægger den her ud, og ser hvad der sker. Så vi håber selvfølgelig, vi kan få noget godt, så det er selvfølgelig værd at lægge ud, og ja. Yeah. Nå, tredje 25K-pakke, hvad kan vi få her? Vi får ikke nogen walkout, skal vi få en board igen? En board kunne være fed, vi får ikke nogen board, vi får en for Frankrig centerback. Længe lidt for Barca, yes. Altså Barca's anden centerback, eller Piqué selvfølgelig, han har faktisk så et vejen til finalekort, så det kunne selvfølgelig have været fedt, hvis det var ham, men det var det altså ikke. Jeg tænker dog, han må vel sælge for en smule, eller hvad, længe lidt, det ved jeg ikke. Gør han det? Lad os liste ham, lad os bare liste ham for det, jeg skal. Nå, skal vi ikke lige prøve at tage en 50K-pakke? Nu har vi taget 3 af dem her, nu prøver vi lige en 50K-pakke, så skal vi måske skifte for anden gang, så det er det måske her, hvor vi kan sætte højere forventninger. Vi får en walkout, okay, sindssygt. Hvad får vi her? Det ligner bare et normalt guldkort, det er det også. Italien, center midt, hvad fanden er center midt? Verratti. Alle walkouts skulle det selvfølgelig være ham, alle walkouts, ja, vi tager en walkout. Første 50K-pakke, vi tager selvfølgelig en walkout. Jeg kan ikke klage over det, men altså, det var en af de slemme walkouts, skal vi ikke bare sige sådan. Hvad går han for? Jeg tror engang, hvad er det, 16K, vi lister ham bare, tænker jeg. Lad os bare liste ham. Lad os liste Mandanda, da han er 83 rated, og så kviser du resten. Okay, god 50K-pakke at starte ud med, vil jeg sige. Skal vi lige prøve at tage en til 50K-pakke? Lige se, hvad det kan give, om det måske kan give os lige så godt held. Skal vi se, vi får ikke nogen walkout den her gang. Okay, så det var måske lige første gang selv der, man lige fik for at de går ind lidt sultne. Eller vi får Portugal, højre wing og Bernardo Silva, 84 rated. Tager det gerne. Hvad får vi ellers i pakken? Vi får ikke en skid, og Bernardo Silva ligner heller ikke en, der går for noget. Men vi næste om alligevel, quiz eller resten, og så tænker jeg lige, vi tager nogle stykker af de der 25K-pakker igen. Fordi at vi skal lige gemme vores luck til 50K-pakkerne selvfølgelig. Jeg tror ikke, vi kan rigtig forvente noget af de her 25K-pakker. Og så vil folk nok sige, at det er mega spild, at jeg vælger at åbne. Men der er selvfølgelig en chance for, at man kan få noget godt i dem. Men det er nok ikke dem, jeg er sådan størst fan af, for at være ærlig. Og det er nok heller ikke der, hvor vi kan regne med at få noget godt. Men lad os nu se, om vi kan få noget godt. Det kan jo være, altså det er selv 3 rare i 12 spillere. Så må ikke, der kan poppe et eller andet fint op på et tidspunkt, det ved man aldrig, det ligner dog ikke lige her. Kan vi få en board, eller hvad? Vi får engang en board. De her 25K-packs, de er eddermame dårlige. Nå, lad os prøve at tage en 50K-pakke igen, og se om vi har gemt lukket til en 50K-pakke. Det har vi ikke. Vi får engang en walkout. Wow, så det var bare sådan første gang selv, at vi fik få en board dog. Lad os se, hvad vi får. Brasilien, centerback, og det bliver
Philippe, 83 rated, så er det gerne, men vi vil selvfølgelig gerne have anderledes ting i den 50 kubak, selvfølgelig vil vi det. Får en Coates, Bartra, Rose, Lina, ikke rigtigt, der er noget her, der går for noget. Får 2 83 rated, så de sælger det, mens det får lidt, men ellers er kvikselder, vi skulle egentlig bare resten. Det ligner godt nok, at det var ligesom den første gang selv, vi fik med Verratti, og så er der bare intet andet, vi kan få ud af det. Det æder mig med nedtur, det æder mig. Vi får engang en walkout igen. 50 kubakker, hvad? Hallo? Hallo, vi får den borb, men altså, hallo? Angriber Mandzukic? Ja, Mandzukic, 84 rated. Tager det da gerne, men walkout vil da være lækker. Lige en stor walkout kunne være lækker lige at få til den her pakåbning her. Ellers så ved jeg sgu ikke lige, om jeg kan smide den ud, om der skal lidt flere packs, før jeg kan smide den her ud, fordi jeg... Det har jeg ikke set særlig godt ud, indtil videre en inform og en, og en walkout, som så var Verratti. Det ved jeg sgu ikke lige, hvor tilfreds jeg kan være med dem. Lad os prøve at se, om vi kan tage nogle flere af de her 25 pakker, om de måske kan... Kommer heller ikke noget held der? Nej, selvfølgelig gør der ikke. Det får vi board. Okay, jeg tror vi åbner 3-4 af de her 25 kubak i streg, uden der har været en board. Det eddermame ringen. Wow. Ingen er noget godt. Nej, okay. Jeg tror faktisk, lad os tage resten af de her 53 kubakker. Og så lad os vente, fordi om 2 minutter, der runder klokken 8, så kan det være, der kommer nye packs ud. Så lad os se, hvad der kommer ud der. Der står derovre, der udløber sådan to dage, eller de her pakker her. Så jeg tror ikke, men altså, vi kan jo altid sætte på det. Får en inform igen. England, venstreback. Chilwell. Ja, Chilwell. Okay, decent. 81 rated. Premier League. Decent. Jeg mener faktisk, man skal... han kunne måske være dyr, fordi man skal bruge ham til afpass-PC. Hallo? Shit. Jeg troede faktisk lige, at man sådan lige kunne få et eller andet sindssygt form eller noget. Men det ligner jeg godt nok ikke. Fordi at man skal bruge nogle for list og alt muligt, ved jeg. Og alle mulige andre, men... men man skulle så... Og man skal også bruge en inform netop i den her specie. Så jeg tænkte lige, man kunne få et eller andet held ud af det. Lad os tage en 50 kubar igen. Please, yeah. Please, man. Brug for det. Oh my god. Vi har åbnet 6 fucking 50 kubar. Vi har fået en walkout. En walkout, og det var en Verratti. En fucking Verratti, altså. Nå, sidste 50 kubak pakke, lad os se, hvad vi kan få i den. Please, yeah, giv os noget godt. Vi får ikke engang... Wow. Jeg er rimelig skuffet, faktisk. Jeg ved godt, vi har fået 2 informs, vi har fået en walkout og alt det der. Men 57 kubak pakker, vi får... Og så er det alligevel, okay, altså hvis vi har fået en walkout, der er mindst for sådan over 100 kurs, så havde jeg været tilfreds. Helt sikkert, så havde jeg været tilfreds, men altså når vi får en 16 kurs, så ved jeg fandme ikke, hvor tilfreds man kan være ud af det, men ja. Vi får en walkout i en af dem her. Vi får en walkout. Okay. Nej, vi får Bale. Nej, hvor er det vigtigt. Hvor er det fucking vigtigt. Hvor er det vigtigt i en 25 kubak. Bale, hvor er du? Der kommer du. Bale, what the fuck? Nej. Oh my god, jeg så bare tænkte, at det er en lorte video at lægge ud. What? Så får vi Bale? Nej, hvor er det syg. Bale, din dejlige mand. Bale. Du er dejlig, det mener jeg. What? Og man ved bare, at med det samme Wales kommer frem, det er bare noget, der aldrig kommer frem. Så får vi fucking Bale. Det er nok min bedste FIFA 19 pakke indtil videre, det her. Holy... Shit, jamen så har vi en video, kan man sige. What the fuck? Okay, vi får Bale. Hvor er det så vigtigt, dreng. Det er så vigtigt, fordi jeg går så meget efter PT at få et bedre hold. Og så at jeg får en fucking Bale her. Og han går for 400k. Det er næsten bare med at sælge ham nu jo. Fordi at der kommer snart market crash, og det går vel næsten kun mere nedad, for at være ærlig. Skal man ikke bare... Altså, jo, han står jo her til 408, jeg lister ham til 400k, og så kan folk bare tage ham, som de vil, altså, så er jeg faktisk lidt ligeglad. 400k lister vi ham for, yes, og så lad os sætte dem dertil, eller sådan noget. Og så kan folk hoppe som ligesom meget, de vil. Hvor er det vigtigt, drenge. Hvor er jeg glad. Fuck ja, yeah. Okay, det redde bare fuldstændig det hele. Okay, så var det 100% værd. Er du sindssyg? Oh my god, nej, vi har 2 packs nu. Jeg havde slet ikke regnet med det der. Jeg havde slet ikke regnet med det. 25k pack. Og vi får en fucking... Vi har fået bedre. Vi fik legit mere ud af at åbne de 25k packs, end vi fik ud af at åbne de 50k packs. Makes sense, yeah, men altså... Wow, shit, man.
mega, mega fedt. Jeg har slet ikke regnet, at jeg kunne få sådan, ja, altså Bale, for fuck's sake. Altså, det er faktisk en af de walkers, du sådan aldrig får. Det kan vi godt blive enige om. Altså, det er faktisk en af de sådan, en af de sjældne walkers, man kan have sådan. Han går ikke for sådan det meste selvfølgelig, men altså, det er en, man ikke får særligt tit, synes jeg. Så det var mega, mega fedt. Tak fordi I gav os med. Husk selvfølgelig smid et kæmpe like, hvis du kunne lide den her. Pick on rips til flere af dem, og ja, så vi fik selvfølgelig ikke nogen af de der vejen til finale Champions League ting der, men vi fik til gengæld Bale, det kan jeg langt fra klage over. Tak fordi I er så med, drenge. Vi ses selvfølgelig i næste video. Hej. Slow motion. Come stay the night, we can stay until it's bright in the morning, got the top open. Come take a ride, we can go where you like. I wanna see you in slow motion. Come stay the night, we can stay until it's bright in the morning, got the top open.